Hvad så, guys? Ja, jeg skal spille sammen med en, der hedder Tobias denne gang. Så vi vil... Jeg ved ikke, hvad vi skal... Jeg ved ikke, hvad han er lukket ind på i Roblox, men ja. Og jeg er også ved at downloade et helt nyt spil. Som jeg lige har købt i dag. I kan lige se, hvad det er. Fuck, jeg lækker. Det der. Lige det der. Så. Der. Ups. Nej, ups. Jeg må virkelig undskylde. Der. Tak, der. Tak, spids. Det er nederen. Men det var også en af mine følgere. Cyber hedder han her i Roblox. Tobias han er også en af mine følgere. Så lad os lige komme i gang. Jeg tror det var. Cybot. Hvad? Hvordan står det til dit Roblox navn? Jeg har brug for det. S-A-I. Ja. Så. Ej, undskyld. Cybot. 1, 2, 3. Ikke? Og 1. Nej, 2005. Ja. Ja, undskyld. S-A-I-B-O-T. Sådan der. Skal vi se YouTube om den han findes. Ej, seriøst. Ja, du findes. Du Jamen. Hvad? Jamen. Hvad? Shit. Nu lever du ikke mere. Nej, det er lukket ned. No. Shit. Dumme computer. Nå. Og plus jeg har også købt en bil, der kan køre 30 km i timen. Og så hvis... Ja, skal jeg gå ind på en bane? Skal jeg gå ind på et spil? Okay. Au. Så trykker vi på game. Nå, dumme Roblox. Ja. Nej. Du har bare lyst til... Ikke nu. Jeg skal fandme spille et uhyggeligt spil. Nej. Så kommer det god musik. Nej, ikke endnu. Åh, shit, det er lækkert. Selv musikken lækker. Nå. Det var. Hvad? Nej, det koster 28,05. Nej, det koster euro. Det er 3,74 euro.
Og det giver så 28,05. Hvad? Jeg siger 0,05. Det er sjovt. Ace. Ja, så lad os komme i gang. But. Nå, ja, du kan godt join mig. Held for manager. Jeg, nej, no. Jo. Så tager jeg det kedelige, så tager jeg det gode. Yeah, min shake. Jeg hedder BP Killer 12. Jeg skal til jobsamtale, kunne du ikke? Jeg skal til jobsamtale, så gå ud. Ja, undskyld. Jeg vil godt lide Builders. Så jeg samler nemlig på Builders. Også som venner. Hvordan kan han have 2 dyr? Fuck dig. Nå. Hvorfor? Ja. Hvad mener du? Er jeg virkelig så populær, at 4 efterligner mig? Idiot. Jeg er PvP Killer 12. Lige præcis 12. Hvorfor? Hvem? Cool. Sodavand. Jeg spiller pit. Og gæt. Pizza. Spil. Nå. Oh fuck. Det ved jeg. Men jeg tror, det bliver meget svært at finde. Altså, jeg har ikke fundet dig endnu. Nej, ikke Lush. Mit Roblox lukkede ned. Hvad? Nå, men ses YouTube. Undskyld, den bliver så kort i dag. Ses.